Jeg har jo ikke cyklet før, og slet ikke i sådan et projekt her. Men det har jo givet mig en hel masse. Både det at komme i den grønne trøje og køre for et fantastisk formål, men også det at være med i et fællesskab, hvor man har et fælles mål, har været helt fantastisk. Det her projekt, det giver mig så meget, mig og Linda, min kone, det giver os rigtig meget igen, fordi vi lægger mange kræfter i det, vi lægger rigtig, rigtig mange kræfter i at få det her projekt op at køre, men vi gør det, fordi vi ved, at vi får så meget igen, at den begejstring fra rytterne og den kæmpe oplevelse, det er at køre Danmark rundt, men at køre Danmark rundt og se det på den måde, som vi gjorde den her uge, det har gjort et kæmpe indtryk på os, altså det har været så fantastisk, så det gør vi helt sikkert igen, og vi glæder os. Sidste år, der døde. Jeg havde en kammerat, jeg lå på hospice med for 3 år siden, der har børn. Så jeg synes, vi kører for en rigtig, rigtig god sag. Og jeg synes, der er kæmpe sammenhold. Det er et team, og vi gør det her. Vi samler ind for et godt projekt, og så skal vi bare have en rigtig god uge. Og det har vi bare fået. Det har været en mega god uge. Fantastisk god uge.